Yes, og så blev klokken 8:30, og vi er klar til at gå i gang. Vi kan også se, at der allerede er en del med. Imens vi lige får alle med, inden vi går helt ned i dybden, så tænker jeg, at vi lige kan fortsætte den her afstemning. Yes, og så blev klokken så I må meget gerne stemme videre. Det vil sige, at hvis I kigger med, fordi I er nysgerrige og gerne vil høre mere om bæredygtighed og måske ikke arbejder med det til daglig, jamen så trykker I på pæren hernede i reaktionerne. Hvis I arbejder med det selv og arbejder med det internt i jeres egen organisation, så trykker I på like-knappen. Og hvis I arbejder med det eksternt, altså med at få andre til at være mere bæredygtige eller skære ned på deres klimaaftryk, så trykker I på hånden med hjertet i. Og mens I lige stemmer videre, og vi lige venter på, at alle kommer ind, så kan vi lige præsentere os selv. Jeg hedder Kasper, og jeg er antropolog og adfærdsrådgiver i Bro. Jeg arbejder rigtig meget med affaldssortering, og hvordan vi kan få flere til at sortere deres affald, og så så arbejder jeg også rigtig meget med madspild, og hvordan vi kan få folk til at smide mindre mad ud. Ja, jeg hedder Sofie. Jeg underviser i adfærdsdesign her i Bro, og så er jeg adfærdsrådgiver. Jeg har også lavet en del undersøgelser om affaldssortering og affald og forebyggelse af affald generelt. Og har for nylig lavet en undersøgelse om, hvorfor vi smider ting i toilettet, som ikke må komme deri. Men ja, adfærd og adfærdsdesign bredt er det, vi ved noget om. Ja, og inden vi dykker helt ned i, hvordan I kan bruge det, så vil jeg også bare lige sige, at vi laver jo de her promoner for jeres skyld i virkeligheden, så vi er også ret interesserede i at høre, hvad I tænker om det. Om der er noget, I savner, eller noget, I gerne vil høre mere om til en anden gang. Og vi kommer til at samle op på det til sidst i den her præsentation. Men I må meget gerne, hvis I kommer i tanke om noget undervejs, så lige skrive ned, så I ikke glemmer det. Og så skal vi nok samle det hele ind til allersidst. Og så må I selvfølgelig også gerne bare skrive løs med spørgsmål undervejs, hvis der er noget, der dukker op. Ja. Yes. Og vi kan jo lige kigge på, hvem det er, vi har med. Det ser ud som om, at der er en relativt god blanding, men der er en ret stor del af jer, der arbejder med bæredygtighed internt. Ja. Og det er jo også noget af det, vi har hørt derude, at der er rigtig mange nye klimaansvarlige på arbejdspladserne, som også er nysgerrige på, hvordan skal vi egentlig gøre det her, og hvordan får vi folk til at handle anderledes. Så det håber vi, at vi kan give nogle råd til i dag. Yes, lige præcis det der med at få kollegaerne til at være mere klimavenlige. Godt, men lad os komme i gang. Og vi starter lige med at sætte rammen, hvorfor adfærd overhovedet er relevant i den grønne omstilling. Jeg tænker, at der er mange af jer, der allerede synes, at det er relevant, men lad os lige tage nogle tal på det. CONCITO udkom her for nylig med en ny undersøgelse af vores forbrugsudledninger, og vi udleder simpelthen per person 13 ton CO2-ekvivalenter årligt, og det er ret højt. Og I kan se her i foden heroppe til højre, hvordan det fordeler sig. Så det er primært transport. Det er cirka en fjerdedel, så det vil sige fly og bil og så videre. Så har vi også fødevarer, der altså fylder en femtedel. Og så den offentlige sektor. Så hvis der er nogen af jer derhjemme, der arbejder med, eller i den offentlige sektor, så ved I altså, at I har cirka en femtedel af de her forbrugsudledninger at gøre godt med. 13% ligger i bolig, 9% i el og varme, og så har vi alle de 5 tager herude, som jo altså heller ikke er nogle små mængder, hvor fritid, tøj, personlig pleje osv. ligger. Og man kan sige, at alle de her aftryk, vi lægger, det giver altså til sammen en overshoot day for Danmark, som ligger 28. marts. Så det vil sige, hvis alle levede og forbrugte som danskerne, så vil vi bruge jordens ressourcer den 28. marts i år. Så altså, hvis alle skulle leve ligesom danskerne, så skulle vi bruge 4 jordkloder. Godt, så altså, vores adfærd har meget at sige i den grønne omstilling. Ja, der er i hvert fald grund til at få lavet om på nogle ting, virker det til.
Helt bestemt. Og måske har nogle af jer set den nye Circularity Gap Report, som siger, at vi er 4% cirkulært. Så der er rigtig meget at arbejde med her. Og det er jo sådan, at rigtig mange gerne vil gøre noget bedre for klimaet. Heldigvis. Heldigvis. 59% vil gerne spise mindre kød, og 43% mener, at det samlede kødforbrug bør reduceres. Og det er jo rigtig godt, men man kan også spørge, hvorfor gør de det så ikke bare? Ja. Og det her kalder man et intention action gap. Altså der er ligesom et gap mellem vores intentioner og vores handlinger, og det er bare en klassiker. Det ser vi rigtig mange steder. Der er ligesom noget andet, der står i vejen. Og det er det, vi vil komme ind på i dag. Hvad det er, der står i vejen. Hvad er det for nogle psykologiske biases og tendenser, som ligesom står i vejen for, at vi får de her intentioner udført. Men lad os lige starte helt grundlæggende med noget af det grundlæggende teori i adfærdsdesign. Dual Process Theory, måske nogle af jer kender den. Det er Daniel Kahneman og Amos Tversky, der står bag. De opdeler hjernen i to systemer, to processer, kan man sige, hvor system 1 er det hurtige, automatiske system, som virker intuitivt og helt ubevidst. Så det er der alle vores vaner og rutiner ligger, alle vores reaktioner, altså alt det vi ikke tænker over, som bare sker, det ligger i system 1. Og det der kræver meget lidt energi også, ikke? Jo, lige præcis. Det er noget, vi kan gøre uden rigtig at bruge energi på det. Men i modsætning til har vi system 2, som er langsomt, kræver meget energi, hvor vi er i det her analytiske mindset, vi er reflekteret og bevidste. Så det her vi er, når vi skal lære noget nyt, og meget af det, vi laver, når vi er på arbejde, kræver vores system 2, og det er også derfor, I kan mærke, at I er trætte, når I går hjem fra arbejde. Og jeg har lige taget nogle eksempler med på, hvad der ligger i de her to systemer. Så i system 1 har vi alt det, du plejer at gøre. For eksempel, hvis du er en god bilist, så at køre bil på en øde vej, fordi vi bruger opmærksomhed i trafikken. Men der kører alt det der med at skifte gear og koblingspunkt osv., det ligger på rutinen. Og så har vi også det her med at tage imod fristelser i nuet. Det ligger også i system 1. Det bruger vi ikke energi på, særlig meget i hvert fald. I modsætning dertil har vi system 2, hvor vi altså er, når vi skal lære noget nyt, gøre noget nyt, gøre tingene på en ny måde. Og det er for eksempel her, vi er, når vi skal lære at køre bil, hvor vi virkelig skal være opmærksom på at tænke over det hele, hastighed, gearskifte osv. Og det er også her, vi er, når vi udøver selvkontrol. Det der med at udskyde fristelserne og lade være med at tage det der stykke kage, som kollegaen har haft med. Ja, så det er virkelig også den, vi skal have en mente, når vi skal have folk til at gøre noget nyt, at vi faktisk beder folk om at bruge noget mere energi. Ikke? Lige præcis. Så alle vores vaner, som måske ikke er så gode for klimaet, mange af dem vil ligge i system 1, så det kræver noget energi. Og ligesom få lavet nogle nye vaner, så bruger vi system 2, før vi kan lægge dem over i system 1 igen. Yes. Og så skal vi også tale lidt om, hvorfor er det egentlig, at den her, altså at adfærden er en udfordring, fordi man kan sige, det er jo nogle helt store problemer, vi står overfor, og er det egentlig nok bare at ændre på sådan enkelte menneskelige adfærd. Men i sidste ende, så kommer det jo til at gøre en forskel, hvis vi kan få alle til at gøre noget nyt. En af de ting, som kan være en udfordring, især i forhold til den grønne omstilling, der er jo rigtig mange biases, der kan ligge bag, men lige præcis her, der er her og nu bias en af dem, som er særligt problematiske. Det er det her bias, der gør, at vi overvurderer ting, der er tæt på os i tid, og undervurderer ting, der er længere ude i fremtiden. Så det vil sige, hvis I kigger på grafen her, så kan vi se, at værdien den er relativt højt, når vi har en kort tidsramme, og allerede ret hurtigt ude i fremtiden, så falder værdien ret drastisk. Og George Lowenstein sammen med en masse andre forskere, han har analyseret på den her tendens, og han har fundet, at vi cirka er villige til at give afkald på halvdelen af værdien, hvis vi kan få noget her og nu, i stedet for at få det ude i fremtiden.
Så det vil sige, at de fleste de foretrækker at få 100 kroner lige nu, i stedet for at få 200 kroner om for eksempel et år. Hvis man til gengæld udskyder begge gevinster og spørger folk, om de vil have 100 kroner om et år, eller om de vil have 200 kroner om 2 år, jamen så vil de langt de fleste hellere have 200 kroner, fordi begge dele ligesom er ude i fremtiden. Selvom spørgsmålet i virkeligheden er det samme, om man vil vente 100 kroner, et år på at få 100 kroner mere. Ja, så det handler om, vil jeg vente på det, eller kan jeg få det nu? Hvis jeg alligevel skal vente, så kan jeg godt tage den store gevinst. Præcis. Og udfordringen med det her, det er jo selvfølgelig, at når vi overvurderer gevinster og tab lige nu og her, jamen så vil vi overvurdere det tab, vi i virkeligheden skal give afkald på lige nu, for at mindske vores CO2-udledning. Det kunne for eksempel være, at vi skulle give afkald på at spise oksekød hver dag, som vi overvurderer værdien af, fordi det er noget, vi har lige nu mellem hænderne i virkeligheden. Og samtidig så undervurderer vi jo så de her gevinster og tab, som ligger ude i fremtiden, som jo kan være konsekvenserne af klimaforandringerne. Og så ved vi jo også, at vi faktisk generelt ikke er særlig glade for tab. Det er også det, vi kalder tabsaversion eller loss aversion. Og at vi faktisk vurderer tab som dobbelt så høje som gevinster. Så det vil også sige, at i virkeligheden, når vi taler om at få en gevinst ud i fremtiden, i stedet for at give afkald på noget lige nu og her, så overvurderer vi i virkeligheden det lige nu og her 4 gange så højt, hvis man skal sætte det sådan lidt firkantet op. Ja, det er jo en kæmpe effekt, når vi snakker klimaforandringer, fordi mange af de effekter, vi ser, de sker jo først om noget tid. Og måske også, altså noget af det, der også ligger i her og nu bias, det er jo, at vi heller ikke kan mærke det her nødvendigvis. Det kan være, at klimaforandringerne sker om lang tid, endda et andet sted. Så det er ikke der er ikke så store incitamenter for os til at ændre noget. Vi kan ikke mærke det lige nu og her. Nej, man har faktisk lavet nogle studier, der viser, at når vi forestiller os, eller når vi hører om nogle konsekvenser, som ikke er i nærheden af os selv, eller sker for nogen, vi kender, så den måde, vi registrerer det i hjernen på, det er ligesom hvis det var et hypotetisk scenarie, eller en historie, vi fik fortalt. Så det er altså ikke noget, der resonerer med vores sådan, virkelighedsopfattelse. Nej, fremtiden er hypotetisk. Ja. Godt. Det var en årsag til, at det er så svært at handle på klima. En anden er den her tilskuereffekt, som handler om, at jo flere mennesker, der er involveret i noget, jo mere tilbøjelige er vi til bare at se på, uden at gøre noget. Og det gælder jo i høj grad også for klimaudfordringerne. Det er en fælles udfordring, vi alle sammen har. Og den her effekt, den trives ligesom, når der er nogle situationer, hvor vi tænker, jamen, det er ikke mit ansvar, eller jeg er ikke den mest kompetente til det, der er nogle andre, som ved mere, er bedre til at handle på det, eller, jamen, hvad tænker andre, hvis jeg gør noget, hvis jeg stopper med at spise kød, eller med at flyve, eller hvad man nu ellers kan gøre, der er godt for klimaet. Og så, jamen, de andre gør heller ikke noget, som ligesom kan være en undskyldning for heller ikke selv at gøre noget. Og alle de her 4 ting, det er jo noget, vi ser, når det handler om klimaforandringer. Det kan være svært ligesom at placere det her ansvar. Man lavede på et tidspunkt en undersøgelse, hvor det var på en strand, hvor der ligger en med et badehåndklæde, går så ud og bader, og så får man en anden meget tydeligt til at komme hen og stjæle sådan en radio, han har på badehåndklædet. Den her strand er fyldt med mennesker, og vi kan se, at det er kun i 20% af gangene, at der ligesom er nogen, der reagerer og siger, hov, du er vist i gang med at stjæle nogens radio. Men til gengæld, hvis den her person, inden han går ud og bader, lige beder en anden gæst på stranden, hey, vil du lige se efter mine ting, mens jeg går ud og bader, så er der faktisk 95% af tilfældene, bliver der så reageret, når tyven kommer for at stjæle radioen. Og det handler jo om, at der er blevet lagt et ansvar over på nogen. Så tilskuereffekten, den kan man ligesom reducere, hvis man får fordelt et ansvar. Men det kan jo være lidt svært, når vi snakker klimaudfordringerne. Hvem er det, der har ansvar for hvad? Godt. Og en tredje
årsag til, at det ligesom er svært at handle på klimaudfordringerne, det er sociale normer. I ved det, vi er flokdyr, og vi efterligner hinanden. Og det gør vi dels fordi, at de sikkert har fat i noget. Vi kalder det informativ konformitet, at vi ligesom kigger på andre for at få informationer om, hvad der er det smarteste, det bedste at gøre. Vi gør også som andre for at passe ind. Vi kalder det normativ konformitet, altså ligesom det her med, at vi har brug for at høre til et sted. Så det er en anden årsag. Og så gør vi jo selvfølgelig også som andre, fordi det typisk er mest praktisk. Altså, vi er sociale dyr, og vi laver mange ting sammen. Så nogle gange er det bare mest praktisk at gøre ligesom de andre. Og hvis vi kigger på det her med transport, som jo er den helt store kategori inden for forbrugsudledninger, jamen så spiller det jo ind, hvis man for eksempel skal på ferie, hvordan dem, man skal på ferie med, rejser. Og Danmarks Naturfredningsforening henviser til en undersøgelse, hvor 50% af dem, der kender nogen, som er stoppet med at flyve, selv flyver mindre. Så den gælder altså begge veje. Sociale normer for os både til, at det er svært at bryde dem og gøre noget mere klimavenligt, men hvis nogen vi kender gør noget, der er mere klimavenligt, så har det også indflydelse på vores adfærd. Og hvis vi tager den her med fødevarer, som jo også er en stor forbrugsudleder, så det er jo også en social ting, det der med at spise. Vi spiser meget sammen. Så altså, man kan sige, du bliver, hvem du spiser med. Morten Wendler Jørgensen har lavet en ny PhD-afhandling, som netop handler om det her med, hvordan vi kan ændre vores madvaner til at have en mere klimavenlig kost. Og han lægger vægt på det her med, at det altså handler rigtig meget om det sociale, og spise er en social praksis. Ja, så det er endnu en ting, der fylder meget. Og så tænker vi, at der nok også nogle af jer, der er nysgerrige på, hvordan, hvad gør vi så for at overvinde de her udfordringer? Og det har vi også taget et par principper med, som man kan bruge til det. Det første princip, og det er i virkeligheden det, som vi altid prædiker, det er, at man skal gøre det nemt. Og det går i al sin simpelhed ud på, at hvis noget er virkelig nemt, jamen så er vi også mere tilbøjelige til at gøre det. Det er nemlig sådan, at vi er ikke særlig glade for at bruge vores kognitive kapacitet. Som vi hørte tidligere, så kræver det en masse energi, og den vil vi gerne spare. Så det vil sige, at når en løsning den er for svær, jamen så er vi mere tilbøjelige til at gøre noget andet. Her er sådan et klassisk eksempel på en løsning, som har været virkelig fed på tegnebrættet, men som måske i praksis var mindre brugbar. Der er ligesom, man kan se de her tanker med, at den følger ligesom landskabet, og det ser super smukt ud, men når vi skal nå frem til arbejdspladsen, og der er et møde, vi skal nå, så tager vi altså bare den lige vej henover, og ud fra det her billede, så må man sige, at det virker som om, at langt de fleste vælger bare at gå direkte over til døren, i stedet for at følge den her sti. Og det er jo noget af det, vi skal tage med, når vi skal lave nogle løsninger, der gør, at folk kommer til at handle mere klimavenligt. Det her det er et citat fra en undersøgelse, vi lavede for Københavns Kommune, som jeg kommer ind på lige om lidt. Det som den her testperson siger, det er, at det er simpelthen for åndssvagt ikke at sortere sit madaffald, når den hænger lige der, altså biospanden. Og det som den her testperson taler om, det er holderen til bioaffaldet, som Københavns Kommune har udviklet. Det som Københavns Kommune de gjorde, det var, at de lavede en undersøgelse, som viste, at langt de fleste københavnere, de har slet ikke en fast plads til madaffaldet, og det gør, at deres grønne ko, den kommer til at bo inde under vasken og med ting ovenpå, eller helt ude på gangen, og det gør jo, at det ikke er særlig nemt at bruge den, fordi hver gang man så står med en klumpe madrester i hånden, og det drypper måske ovenikøbet lidt, så skal du først ud og åbne døren, og så have biospanden ind, og måske der heller ikke lige en pose i, og så er det altså, at man ender med at bare smide det i restaffaldet i stedet for. Ja, det er ikke så nemt. Det er ikke særlig nemt. Det de fandt ud af var jo også, at alle ved, hvor restaffaldet er, og alle ved, hvordan de skal bruge den. Så det de gerne ville have, det var en løsning, som gjorde, at bioaffaldet det var lige så tilgængeligt som restaffaldet, og det blev altså den her løsning med en holder, der hænger på restaffaldet til bioaffaldet. Og det, som vi hørte fra vores testpersoner, vi var så med til at udvikle og teste det her,
den her holder. Og det vi hørte fra testpersonen, det var, at de simpelthen fik alt i bioaffaldet, efter den kom op der. Altså selv brødkrummer, der sad fast på kluden, og det der snask, der ligger nede i vasken, det røg også i bioaffald, fordi der var jo ikke nogen grund til ikke at smide det i bioaffaldet, når den alligevel hang lige ved siden af restaffaldet. Og så hørte vi også fra dem, at de faktisk synes, at det var virkelig vigtigt at sortere det ordentligt, fordi de simpelthen ikke kunne se for sig, hvorfor man ikke skulle gøre det længere. Ja, og det er jo også en god pointe, at vi tænker tit, at vores holdning, det fører til en handling, men i virkeligheden ser vi også ofte, at vores adfærd medfører en holdning. Lige præcis. En anden måde, vi kan gøre noget nemt på, det er i virkeligheden ved at gøre det til det umiddelbare valg. Det har vi set rigtig meget inden for vegetarbølgen, og det her det er bare et af de mange eksempler, der er. Men når vi laver catering, så har det altid været udgangspunktet, at man får kød, og så kan man bede om at få en vegetarisk. Når man gør det, så er der en undersøgelse, der har vist, at så er det cirka 6%, der vælger at få vegetarisk mad. Det er jo så nok dem, der er vegetarer. Og så er der altså 94%, der spiser kød. Hvis vi til gengæld laver om på rækkefølgen og siger, jamen som udgangspunkt, så er det her mad vegetarisk, men I kan bede om at få kød, jamen så er der lige pludselig 87%, der ender med at spise vegetarisk, altså kun 13%, der insisterer på at få kød. Så det siger jo også noget om, at de her 94%, de måske i virkeligheden ikke har nogen holdning til, om de spiser det ene eller det andet, så man kan lige så godt bare give dem det mest klimavenlige. Og så når vi til det andet princip, og det er at give feedback. Og grunden til, at feedback er så essentielt, det er, at det her, at vi ved, at 43% af alt, vi gør, det er vaner. Og vaner, de dannes simpelthen ved, at vi forventer en positiv feedback på vores adfærd. Det er også det, vi kender fra hunde, som på billedet her, at de giver pote, fordi de forventer at få en godbid. Det er ikke fordi, de har en holdning om, at man altid skal huske at give pote, når nogen siger give pote. Det er altså fordi, at de forventer at få den her positive feedback. Vi kender det også fra Giv blod-kampagnen, hvor bloddonorerne har tilføjet en feedback-mekanisme i en proces, hvor der ellers ikke er så meget. Så lige inden, at det er ved at være tid til, at man skal bestille sin tid som bloddonor, så får man faktisk en besked om, at det blod, man donerede sidst, men det er faktisk blevet brugt til noget. Og de ved jo nemlig, at grunden til, at man gør det, jamen det er, fordi man gerne vil hjælpe andre. Så det med at give den feedback, at man faktisk har gjort det, det er faktisk med til, at man forventer at få den samme respons igen, når man bestiller den næste tid. Ja. Ja, og det her med feedback, det er jo også noget, vi kan se i forhold til madspild, at der er rigtig mange, der ikke ved, at de faktisk har et madspild. Så det er også det her med at kunne gøre det synligt. Der lavede vi for et år siden den her kampagne for Fødevarestyrelsen, hvor man hver dag kunne notere, hvor ens madspild kom fra. Og der var virkelig mange, der blev overrasket over, hvor meget de faktisk smed ud fra tallerkenen, og efterfølgende kunne reducere deres madspild. Yes, så give feedback er en rigtig god ting. Vi kan også lave de her challenges, hvor vi laver en frivillig udfordring, som man kan vælge at deltage i, afgrænset i tid, så vi spiller på, at man er motiveret for det, og man skal bare holde motivationen inden for den tidsperiode. Så kan man sige, hvor lang tid skal sådan en challenge vare, og det handler om, hvor ofte man udfører den her adfærd, fordi vi skal gerne nå at få skabt en ny vane inden for den tidsperiode. Og hvor svært kan det være? Skal det være? Jamen, det kan vi også sige, det skal være en udfordring, for at vi ligesom er motiveret for det, men den skal også være overkommelig, for ellers så giver vi bare op på forhånd. Og vi har et eksempel med, som stammer fra Renault Syd, som har lavet en challenge blandt 12 familier i den her landsby Stjær, hvor de skulle prøve at reducere deres restaffald i 5 uger i 2021. Og de fik det her personlige affaldstjek til at starte med, hvor I kan se her ligesom på billedet, at man kiggede i affaldet, så de gav ligesom feedback på, hvad er det i dag, I smider i restaffald, som ikke skal deri. Så fik de sådan nogle skal snart spises markader til køleskabet, og de talte ligesom deres affaldsposer undervejs, så det var også feedback. Og så fik de nogle digitale data på deres egne affaldsmængder. Igen feedback. Yeah. Og det blev simpelthen til, at de her 12 familier, de sparede 38% på deres restaffald.
Så det er altså en kæmpe effekt af den her frivillige udfordring, de kunne deltage i. Ja, så det var 3 udfordringer og 3 løsninger. Og inden vi slipper jer helt, så kunne vi godt lige tænke jer at stille jer et spørgsmål. Ja, fordi at, vi har haft sådan, de her 25 minutter med i dag, men vi har også fornemmelsen af, at der er en ret stor interesse for det her emne, og vi vil gerne prøve at udfolde det lidt mere. Så vi pynser lidt på at lave sådan et dages workshop, eller i hvert fald i noget i den størrelsesorden. Men vi vil selvfølgelig gerne lige høre, om det er noget, der er en interesse for derude. Så først og fremmest vil vi gerne have, at I alle sammen lige stemmer, om I kunne være interesseret i at deltage i sådan en heldags workshop, hvor vi kigger nærmere på dele af det her med klimavenlig adfærd, og hvordan man kan rykke den. Hvis I ikke er interesseret, så trykker I på hjertet, og hvis I meget gerne kunne tænke jer det her, så klapper I jeres hænder nede i reaktionerne her. Og så er det også nu, at I meget gerne må dele de ting, som jeg sidder og holder tilbage i forhold til kommentarer. Så hvis der er noget, som I mangler hjælp til derude, eller nogle oplevelser, I har af, at I måske går i stå, når I skal rykke en adfærd, eller noget andet, som I tænker kunne være relevant for jer at dykke mere ned i forhold til det her med klimavenlig adfærd, og som I tænker, at vi kunne bidrage til, så må I meget gerne skrive det nu. Ja, vi vil jo gerne lave noget, der er relevant for jer. Ja, præcis. Ja. Og imens I lige skriver jeres kommentar ned, så kan vi jo lige fortælle lidt om det, som vi allerede tilbyder, hvis man er mere nysgerrig allerede nu. Ja, fordi vi har allerede vores 3-dages kursus i adfærdsdesign, der er opstart her i november. Hvis ikke det passer, så kan I også skrive på en interesseliste. Og jeg skal lige huske at sige, at der er early bird pris inden den 19. september, så meld jer til der, hvis I vil have besparelsen med. Så kommer vi også til Aarhus i 2024 det næste år, så skriv på interesseliste, hvis I er interesseret i det. Det hele foregår inde på brugdinviden.dk. Og så har vi også en masse andet inde på brugdinviden.dk. Lederuddannelse, I kan se alle vores brugmorgener derinde. Den næste er den 25. september for eksempel. Smut ind på brugdinviden.dk og tjek det ud. Vi har også vores brugblog, hvor der ligger en masse godt. Og så har vi vores Brug FM, hvor Helle interviewer forskellige, og det handler om ledelse. Ja, og jeg kan se, at der er også en, der spørger, om man får tilsendt slides efter i dag, og det gør man ikke. Men inde på Brug Din Viden, der lægger vi faktisk den her præsentation op, så man kan gå derind og se den her præsentation, og så kan man også se nogle af de ældre, blandt andet en promotion om, hvordan man ændrer vaner. Det tænker jeg, at nogle af jer måske også kunne være interesseret i. Ja, og vi er gået lidt over tid, så tusind tak til jer, der skal videre. I er velkommen til at smutte nu, der kommer ikke mere nyt fra os. Men jer, der gerne vil blive hængende, bliv endelig hængende. Vi er her lidt endnu. Skriv jeres spørgsmål i kommentarsporet. Og selvfølgelig, som der står her, find os på LinkedIn. Vi vil meget gerne linke mere. Og så tager vi lige nogle af de spørgsmål, som der allerede er kommet ind, og vi kan lige se, hvem der skriver. Ja, der er Nana Andersen, hun skriver super interessante perspektiver. Er der særlige hensyn eller greb, man bør overveje, når man har med børn og unge mennesker at gøre, som skal ændre adfærd? Bruge vaskbare madbokse i stedet for engangsemballage for eksempel. Altså vi ser jo tit, at når det handler om det her med affald og minimere affald og sortere, at børnene er rigtig langt fremme. De lærer det i skolen, og de tager det med hjem til deres forældre, og så er det faktisk forældrene, der bliver påvirket gennem deres børn. Jeg ved, i Gentofte Kommune har man eksperimenteret med, også i sådan et challenge-format, at få børnefamilier til at undgå det her engangsemballage i madpakkerne. Så det er helt sikkert noget, man kunne gøre, det her med at bruge vaskbare madbokse. Jeg ved også, at de havde eksempler med børn, der får det her bivokspapir, I ved, det her genbrugelige madpapir, som jo også ikke skal smides ud bagefter. Men de havde problemer med, at nogle af børnene smed det ud, fordi de simpelthen var vant til, at det skulle smides ud, og det kan jo godt gå hen og blive lidt dyrt. Ja, og så lagde jeg også mærke til, at der også stod unge mennesker, og der kan jeg i hvert fald nævne, at vi også har lavet, altså i undersøgelsen for Fødevarestyrelsen, der kunne vi jo se, at især teenagebørn
havde sådan nogle helt faste vaner med, hvad de spiste, når de kom hjem. Så var de sultne, og så tog de bare, hvad de lige kunne, hvad de plejede at tage i køleskabet. Og nogle gange var de ting jo faktisk planlagt til at blive brugt til aftensmaden. Så det endte med, at der kom madspild, fordi at man ikke længere kunne lave det, man havde planlagt, og så var der nogle ingredienser, man ikke kunne få brugt, som altså nåede at blive for gamle. Så noget af det, vi gjorde der, det var faktisk også, at vi lavede sådan nogle skilte, som man kunne sætte på de ting, som skulle spises, så man ligesom kunne guide sine teenagebørn til at tage de rigtige ting i køleskabet. Og så nogle skilte, der sagde, det her, det må ikke spises, fordi det er planlagt til aftensmaden. Og det fik vi virkelig god respons på, at det var noget, som resonerede virkelig godt med de her teenagefamilier, og som teenagerne også var glade for, fordi at de måske alligevel havde en fornemmelse af, okay, nu spiser jeg bare det her, men kommer jeg måske ballade senere. Sådan, så de var faktisk rigtig glade for at vide, det her, det må jeg bare spise, og så sker der ikke noget. Ja, lad os lige tage en sidste, og så er tiden også gået. Men jeg synes, Ophelia har et godt spørgsmål. Hvordan kan man arbejde med en balance mellem system 1 og 2, så det ikke kun er system 1, der bliver stimuleret? Og vi er jo meget i vores system 1, så vi har det med at forvente, at vores modtager er i system 2, og det er bare svært. Så derfor laver vi tit løsninger, og det er også det meget adfærdsdesign handler om, at lave løsninger, der taler til intuitionen, til vores system 1. Men, kan man sige, hvis man har brug for noget, hvor det kræver, at modtageren er i system 2, så kan man ligesom prøve at skabe nogle rammer omkring det. Det kunne for eksempel være de her plakater, man kan hænge på bagsiden af toiletdøre, fordi når man sidder på toilettet, så er der ligesom ikke så meget andet, der tager ens opmærksomhed. Man sidder i den her bås, og du har blikket rettet lige mod den her plakat. Så man kan på forskellige måder prøve at lave nogle tiltag, som taler til, at nu er du i dit system 2, eller nu har du ligesom de rigtige betingelser for at aktivere dit system 2. Ja, så det er også det der med at være opmærksom på, hvad er det egentlig for en kontekst, man laver en intervention i, så man ikke rammer forkert. Altså, for der er i virkeligheden ikke noget galt i at komme med nogle detaljerede forklaringer, og noget, som kræver, at man tænker sig om. Man må bare ikke antage, at ens modtager er lige så investeret i noget, som man selv er. Så i langt de fleste tilfælde, der er det en fordel at gøre det nemt. Men i særlige tilfælde, så kan man selvfølgelig også udfordre sin modtager en lille smule. Jeg synes også, at der er også nogle gode spørgsmål om sådan noget med langtidseffekter. For det er jo også noget, vi ved fra nudges, at på et tidspunkt, så stopper et nudge også med at have en effekt. Det har vi set på for eksempel sådan noget som at ændre tallerkenstørrelserne i en buffet. På et tidspunkt, så gennemskuer folk i virkeligheden, hvad det går ud på, og selvom at det stadig har en vis effekt, så kan vi slet ikke se de samme variationer. Så der er noget med, at de her nudges godt kan miste lidt effekt. Der hvor at vi kan se, at det virker, det er, hvis man i virkeligheden når at ændre en holdning som en del af handlingerne. Så igen det her med, der bliver spurgt ind til det her med stjær, om man kunne se nogle resultater efterfølgende. Det ved jeg ikke, om der har været noget follow-up. Det tror jeg ikke, der har været, nej. Nej, men i hvert fald er det her med, hvis vi kan sætte sådan en bølge af adfærd i gang med et adfærdstiltag, så vi i virkeligheden får folk til at ændre holdningen til for eksempel affaldssortering og tænke, okay, det her, det kunne jeg jo sagtens. Nu skal jeg i gang med at gøre det nemt for mig selv at sortere mit affald. Så er det, at man kan begynde at give nogle redskaber til dem. Hvordan sætter du så det her affaldssystem op, så det bliver nemt for dig? Og så er det, vi ser, at folk ikke falder i igen efterfølgende, fordi at de ligesom har brugt den her bølge til noget. Ja, fordi de har brugt for eksempel den her udfordring, den her challenge til at ændre deres vaner, til at gøre det nemt at gøre den nye handling, så holder det jo ved, fordi så er det lige pludselig det, der er det nemmeste, det er det, der er blevet vanen. Så det er der, at adfærdsdesign og nudging virker rigtig godt, og har de her langtidsholdbare effekter. Ja. Jeg kan se, at vi stadig har 50 stykker med, så jeg tænker, at vi godt lige kan svare på et enkelt spørgsmål mere. Der er også Mehmet, han spørger, om vi ser nogle bestemte trends i forhold til bæredygtighed og nudging af kødfrie retter inden for især eventbranchen. Og om studiet, vi viste, var fra Danmark eller udlandet.
Og vi ser jo i hvert fald nogle trends. Vi kan se, at for eksempel Burger King har lavet en kampagne, hvor udgangspunktet er vegetarisk, og man altså skal bede om at få en Whopper med kød, for eksempel, hvis man vil have det. Vi ser også flere, Sofie havde også en pointe med om kaffevogne, der vælger at servere havremælk som udgangspunkt, og så skal man altså bede om komælk, hvis man vil have det. Det er klart, det er ikke alle, der er med på den her bølge endnu, men vi ser langsomt nogle tendenser til, at der er nogen, der begynder at tænke over det her med, skal vi måske sætte det klimavenlige som standarden, og så gøre det frit for folk, om de vil vælge noget, der er mindre klimavenligt. Hvilket jo giver super god mening, fordi i langt de fleste tilfælde, jamen, så vælger vi bare det, som der bliver anbefalet til os. Så vi kan lige så godt anbefale det, som skader mindst, og så kan vi jo lade folk vælge, om de gerne vil have noget andet, hvis det er det, de foretrækker. Ja, og man kan sige, at vi ser også tit den her spillover-effekt, altså at når vi ligesom gør noget på et område, så har det nogle effekter på nogle andre områder af vores liv. Så når vi begynder lige så stille at få nogle mere bæredygtige vaner, så har det nogle spillover-effekter på andre områder, så vi ligesom bliver mere bæredygtige også på andre områder. Og der kan man jo sige, at hvis man i eventbranchen ligesom har fokus på det her med bæredygtighed på andre områder, så kan det have nogle spillover-effekter på, at folk så også får lyst til at vælge de mere vegetariske menuer og ikke så meget madspil. Yes, og vi skal nok lige vende tilbage med, hvor det her studie stammer fra. Jeg mener det fra Danmark, men lad os lige vende tilbage i kommentarsporet. Ja, og så tænker jeg, at vi lukker for nu, men I skal i hvert fald have tusind tak, fordi I kiggede med. Ja. Det har været en kæmpe fornøjelse, og så fedt, at der har været så mange, der har været interesseret i det. Og meld endelig tilbage også med i kommentarsporet, hvis der er nogle emner, I godt kunne tænke jer, for eksempel på den her endags workshop, fordi hvis det er noget, I er interesseret i, så vil vi altså rigtig gerne holde den. Ja, og så må I jo altid skrive til os privat også på LinkedIn, eller på en sms, hvis det er det, der er nemmere for jer. Så vil vi meget gerne snakke og fortælle om, hvad vi ved. Yes, endelig. Jamen, tusind tak for i dag. Hej.